Og i træning. Vi ser ikke lidt vasker. Jeg tror så, at det er jo mega. Kom nu. Lidt mere. Nu begynder det. Nu begynder det. Og hvad? Hop ned. Nå, ligesom hende der. Jeg tror, han hopper helt derovre fra over til den. Jeg tror lidt, det var det. Altså, som I kan se, så hopper vi lidt rundt, og vi går meget oven på tingene. Man skal passe rigtig meget på, når man går oven på rørene, fordi at hvis man ikke er vant til det, så kan det være lidt glat. Og det er selvfølgelig ikke særlig sjovt at falde fra toppen og så ned på hovedet. Så det gider vi ikke. Så hvis man har tænkt sig at gå på rørene, og måske hoppe over nogle rør, så kan man måske starte nogle af de lave steder fra. Prøv lige at lave en vault over bare den der rail der. Ui. Det der, det er det, vi kalder en lazy vault, og det der, det var det, vi kalder en monkey vault. Det er de helt basale ting. Så altså, vi er lidt færdige her for i dag med at vise jer. Så altså, nu må folk gerne komme ind og prøve nogle ting. I skal passe på hinanden, fordi at når der er så mange mennesker, så kan man godt komme til at hoppe ind i hinanden. Vi tager de højeste. Giv den gas. Pas på hinanden.